Arne Gregersen fra det færøske TV spurgte blandt andet Allan Simonsen om, hvad han har brugt tiden til, siden han overtog jobbet i mandags. Jeg har ikke lavet særlig meget. Jeg har prøvet på at tale meget med spillerne. Vi har været så heldige at komme op til jer, og det passer egentlig fint ind i det program. Det vil sige, at når du bliver skiftet ny træner, ja, så kan man foretage sig noget heroppe rent mentalt. Og det er det, der faktisk er sket. Hvordan har du det personligt med, at AB Skovdal bliver fyret fra Vejle? Jamen, det er jo altid ubehageligt. Jeg har gået op og ned i AB Skovdal nu i næsten 2 år. Han er en virkelig dygtig træner og en dejlig person, så det kommer selvfølgelig ondt. Og jeg vil også lige her ønske AB Skovdal alt muligt held og lykke, og jeg er selvfølgelig ked af at skulle overtage sin job, men sådan er spillets regler desværre. Principielt er det så rigtigt, at den mand, der er udnævnt til træner i en klub per 1. januar, også går og puster sin, havde nær sagt, forgænger i nakken lige indtil den dato, han skal overtage? Nej, det mener jeg ikke. Altså, man arbejder jo sideløbende. Jeg har for så vidt et helt andet job. Vi har intet haft egentlig med selve fodboldholdet at gøre. Jeg har haft andre funktioner i klubben. Det har kun været det, på Skovdal har haft med det sportslige at gøre. Og jeg føler ikke, at jeg har pustet Ebbe i nakken. Det har i hvert fald ikke været mening med det. Og det tror jeg heller ikke, at Ebbe han føler, jeg har gjort.